Alt det her, det ligner sølv. Det er det nødvendigvis ikke. Jeg forklarer lige i den her video, hvordan vi kender forskel på ægte og ikke ægte sølv. Først og fremmest, naturligvis kigger vi efter stempler. I den her omgang kan jeg se, at der er tretårnet stempel. Det er 83% sølv det her. Så er der sådan en cigaretæske her, og jeg kan se, at der står et stempel heroppe i toppen. 830, altså sølv, men tester alligevel for at være helt sikker. Ser vi Sterling stemplet 925. Så kigger vi på den her, og der kan jeg se, at der står et P, hvilket står for plate, altså pletsølv, for sølvet kobber eller messing. Der kan også godt være andre stempler inden for pletsølv. Der kan være NS, som står for nysølv. Der kan stå silver plated. Der kan stå EPNS. Hvis vi nu er i tvivl om det er ægte sølv, så tager vi lige og sliver lidt i det herovre. Og det gør vi simpelthen for at fjerne forsølvning, så vi når ned til basen. Og herovre måler jeg så sølvprocenten, hvilket er tretårnet. Ægte sølv bliver typisk mørkt eller sort med tiden, men det irrer normalt ikke og bliver grønt som kobber eller messing. Så det er også en indikator for, at det her det ikke er sølv. Så det kræver faktisk flere tests at afgøre, om det her det er ægte sølv. Det er også derfor, det er vigtigt, at man lige kigger det hele igennem. Kom endelig ind, hvis der er nogle spørgsmål. Fordi der kan sagtens være andre stempler, end de stempler, vi har set i dag. Så tak fordi I så med.